Ja. Et. 2. Nej. Ikke allerede. Røg netværket. Hvordan kan det ske? Altså, vi lever i 2014. 2014. Det er kun for en weekend. Må ikke du overlever? Nej, det gør jeg faktisk ikke, okay? Og ved du, hvem jeg giver skylden? Dig og Telenor. Fuck. Altså, tag det hele med, så hvis vi går frem og tilbage. Hvor har du fiskestangen? Et eller andet sted under alt det der. Jamen altså, vi skal jo alligevel ikke fiske nu. Lad os nu lige få pakket ud og sætte teltet op. Hvor skal du altid være sådan der? Hvordan? Hvad mener du? Altså, jeg ved sgu da ikke engang, om du kan fange fisk, så hvorfor bruge tid på det? Hvad med sidste år? Og året før det også? Var det ikke Michael? Var det ikke dig? Hold nu kæft. Hold nu kæft. Det var det da. Var det ikke det? Hold nu kæft. Hold nu kæft. Du er heldig, du overhovedet får noget efter den bemærkning. Gå nu væk med dig! Hvor er det fedt at være herude igen. Jeg forstår ikke, hvorfor vi kommer kun herud en gang om året. Vi må bare flytte herud. Så du vil ikke have noget mod at bo i en skov resten af dit liv, eller hvad? Nej, man kan bygge et lille træhus her et eller andet sted. Du ved, en lille hytte måske. Altså, det er hyggeligt nok en gang om året, men at bo her fast, det vil jeg godt nok ikke kunne. Nej, ikke her i landet.
Jeg vil nok hellere foretrække et sted nordpå, hvor der sådan er koldere. Hvordan skulle det være bedre? Du må stå på ski året rundt. Det har også været træt af i lang. Det kan godt være, men jeg glemmer aldrig den ferie, jeg var på for 3 år siden. Det var den bedste ferie nogensinde. Altså, vi var oppe nordpå. Og jeg kan huske, at jeg var ude på pisten. De havde sådan lyset tændt ude på pisten til langt ud på natten, så man kunne bare være derude. Men problemet var, at da jeg skulle til at hjem til hytten, der skulle jeg igennem sådan en lille skov. Og sjovt nok, så blev jeg væk derude. Og jeg vil sige, på et tidspunkt blev det rigtig, rigtig koldt. Og jeg var på vej derude, jeg var helt ude af den. Ærligt talt, så troede jeg, jeg ville fryse ihjel på et tidspunkt. Lyset fra pisten, det var også for længst væk. Det var helt mørkt. Og pludselig så begynder det også at sne. Det sneer over det hele, bortset fra den her ene ret. Og det var som om, det blev skabt som en tunnel den vej. Og jeg tænkte, jeg bare ville følge den tunnel. Det var det eneste sted, det ikke sned, og da jeg så fulgte den, så viste det sig så, at den faktisk viste mig hjem til hytten igen. Du har nu heller aldrig været særlig god til at navigere. Nej. Det overrasker mig faktisk, at du overhovedet kan finde vej til arbejde hver dag. Clara? Clara? Clara, stå op. Har du set Mathias? Nej. Du har lige vækket mig. Er han ikke ude foran teltet sammen med dig? Nej, jeg kan ikke finde ham. Han er nok bare nede ved søen og fiske. Jeg har været nede ved søen. Rundt omkring søen. Igennem skoven. Han er ikke til at finde. Rolig, Michael. Han er her nok et eller andet sted. Nej, fordi hans mobil og nøgler ligger her udenfor. Hørte du, han forlader teltet her til morgen? Jeg så ham slet ikke gå ind. Han var oppe, da jeg gik ind til dig. Måske er han bare ude og gå en tur. Det er et stort område. Vi kan ikke bare finde ham på 10 minutter. Vent lidt. Lad os gå tilbage. Det kan være, at han allerede er kommet tilbage til teltet. Kom. Hey, mens vi venter, så kommer jeg til at tænke på det, Mathias sagde i går aftes. Det med hans bedste ferieoplevelse. Min bedste ferie. Og der engang var nede sydpå sammen med familien. Og første dag vi ankom til hotellet, forsvandt de fra mig. Der var så mange mennesker, så jeg tænkte, jeg går bare over til receptionen, og så finder jeg dem der.
Da jeg så gik ud af bussen, begyndte mine fødder nærmest at brænde. Det var som om jeg gik på ild, så jeg skyndte mig ind på hotellet. Det underlige var så, at jeg ikke kunne få øje på et eneste menneske derinde. Receptionen lå på øverste etage, og da jeg gik ind i elevatoren, følte jeg en vis lettelse. Min solbrændte skuldre gjorde ikke ondt længere. Og de efterfølgende dage solbad jeg bare i timevis. Solens stråler, de gik bare direkte igennem mig. De gav mig den dejligste varme. Jeg havde slet ikke brug for solcreme på den tur. Jeg havde slet ikke brug for at beskytte mig ligesom før. Hej. Har du brug for hjælp? Hej. Jeg troede ikke, der var andre her i skoven. Nej, der er mange af mine 2 venner, de er over i lejren. Hvad er det, du leder efter? Søen. Jeg kan simpelthen ikke finde den. Jeg kan... Jeg kan egentlig ikke huske, hvor den er henne, men jeg har heller ikke mobil på mig, så jeg kan ikke rigtig hjælpe dig. Pyt med det. Jo ældre man bliver, jo sværere er det at huske. Og mit problem er, at jeg aldrig nogensinde har været god til at finde vej. Du må passe godt på dig selv. Og glem alt om den mobiltelefon. Og der, hvor du skal hen, der får du ikke brug for den. Jeg kører kun lige ned til supermarkedet passeret. Det kan være, han er der nu. Ja, det kan være. Så ikke gå nogen steder, okay? Du bliver her. Er du okay? Hej. Jeg har det fint. Det ser nu ikke sådan ud. Hvorfor er du så trist? Jeg ved det ikke. Jeg har bare følelsen af tab. En følelse af, at jeg aldrig kommer til at se. Se hvad? Du har intet at være trist over. Alle de vigtige ting i livet, dem skal du nok se igen. Undskyld, det er så pinligt det her. Du skal ikke undskylde. Du skal bare nyde rejsen.
Clara? Clara? Mathias? Det sker bare ikke, det her. Hej. Hej. Jeg leder efter en mørkhåret pige, nogenlunde på min alder, og en fyr med en sort hat på. Har du set dem? Jeg har ikke set nogen i evigheder. Det kan være, de er nede ved søen. Jeg har lidt dernede. De er der ikke. Jeg er ked af, at jeg ikke kan hjælpe dig. Men jeg er ret sikker på, at du nok skal finde dem på et tidspunkt. De sidder sikkert et eller andet sted og kun venter på dig. Ingen andre end dig. Gør det sikkert. Ja. Hej. Det er han. Hvor har du været i al den tid? Jeg har nyt skoven. Nyt liv. Ja. Og mens Martha og jeg, vi har bekymret os som sindssyge over dig. Du burde ikke rende rundt i skoven med den alder, du har. Du skal ikke være bekymret. Jeg er jo her. Jeg har savnet dig, skat. I lige måde. Jeg har tænkt på noget. Jeg vil også fortælle om min bedste rejse. Ja, det er ikke så meget det, jeg oplevede, da jeg var dernede, der er interessant. Men det er mere det, der skete i lufthavnen, da jeg rejste hjem igen. Når jeg køber en billet, så plejer jeg altid at bestille en vinduesplads. Dengang var ikke nogen undtagelse. Det var sidst på dagen. Jeg er svært ved at vurdere, hvor solen kom fra, men den var der. Den skinnede så smukt på nogle små øer, som vi fløj henover. Ja, jeg ved godt, at der var en hektisk aktivitet på øerne, men herfra, der virkede de så fredelige. Uvidende om, at jeg svævede hen over den. Uvidende om, at jeg var på vej væk. For aldrig at vende tilbage igen. Det var så smukt, at jeg mest af alt havde lyst til at blive siddende her på min vinduesplads for altid. Men flyet blev ved med at stige, og snart var vi så højt oppe, at jeg ikke mere kunne se øerne under os.
Det var som om, at alt, hvad jeg så, det blev i mig. Og jeg tror, at det bedste ved en rejse er, når den er over. Og man næsten ikke kan vente på, at man skal afsted igen. Så er det nu. Det her, det vil du helt sikkert synes godt om.